Halløjsa alle sammen. I dag skal vi prøve at spille noget Rainbow Friends. Og jeg må lige bagover med mig, det er min første gang jeg snakker i en af videoerne. Så, men lad os prøve at se om vi kan finde nogle light bulbs. Der er en der, det tager hun. Prøver vi lidt videre her, lad os se. Der er en derovre. Kan vi lige hapse. Også nogle deroppe. Skal vi tage den? Der er vi så 2. Der er en mere der. 3. Vi kan ikke. Vi kan ikke på. Nå, den fik jeg måske. Lad os prøve at løbe herop og kigge en gang. Der er blue og green simpelthen. Der er også en dernede. Der er også en derovre. Hvor mange har vi så? Så har vi 5. Lad os prøve at løbe tilbage med dem. Så kan det være nogle af de andre. Der er en, der røg der. Ja. Blue. Det var sjovt. Men... Nej, så blev han fanget. Det er jeg ked af. Lad os prøve at kigge hernede. Nogle gange er der lige... vi mangler ikke så mange. Der er måske ikke nogen her. Jeg har 1. Mangler der 4. Det kan selvfølgelig være, at der er nogen, der løber rundt med den. Så må vi se. Er nogen hernede? Nix. Det er nope. Nix. Nå, vi løber lige op med den her, så ser vi. Han har simpelthen en kasse på. Er der nogen? Nej. Må vi løbe videre og kigge. Nogen her? Nope. Den kan der være flere så. Hvad er der blue dernede? Det var godt hun løb i gemme der. Men hun havde nogen på sig. Der mangler kun 2. Hvad hun har dem? Mangler kun 2. Jeg vil lige prøve at løbe i den Bluetooth og kigge med. Man ved jo aldrig. Så green. For satan. Go. Bare blue ikke at se. Det var han ikke. Og han der tilbage. Den er deroppe. Den er ej. Men det må vi starte nu. Der ligger en anden hernede. Kan vi nå den? Jeg løber lige en tur, så jo. Godt. Ja. For hjertet helt oppe i. Skip nu. Kom så. Ja. Lad os se, hvordan det går. Blue. Jeg ved, hvad er det så, vi skal finde nu? Det bliver de der brandslukker nu. Skip nu. Kom så. Ja. Vi må se. Kommer yellow. What? Ja, så må vi se. Okay. Godt team mere tilbage, tror jeg. Lad os løbe. Let's go. 1, 2 og 3. Også en herovre, kan jeg se. Så har vi 4. Også en der. 5. Skal vi lige løbe over med dem? Også der. Nu må de vente, ikke?
Bløb, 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 bløb. Okay. Kan det være en her, måske? Der er i hvert fald 2 med kasser på. Der var også en det. Nå, lad os prøve at løbe videre og se. Jeg ved, om der er nogen, der har taget den der derovre. Eller den stadig er der. Nej, den er væk. Det bliver sgu over med de her. Så løber vi over med de her. Hvor mange har jeg? Jeg har 6. Kan jo være, at der er en anden, der løber rundt med resten. Lad os se. Er det blødt? Ah! Løb, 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 væk, væk! Åh, det var heldigt. Puh, jeg tror, jeg var rimelig heldig der. Nu må vi se. Hvor mange mand vi mangler? 3. Øj, hun er god også nu. Puh, kom så. Gede og grøn herinde. Nå, lad os se. Om vi kan finde de sidste 3. Er der nogen, der har kigget her måske? Jeg kan ikke huske, om der var nogen sådan anden der. Der var en der. Han havde også en. Fedt. Nu må vi se. Kom så. Bum. Det er Lukasen. Jeg er højt oppe. Hjælp mig. Skal vi finde alle Lukasen, så vi kan få ham ned igen. Der er 10 af dem, tror jeg. 10 Lukas. Kom nu, så kan skib, så vi kan gå videre. Collect den. Yes. Hold da op med dynamit. Hvor mange er vi tilbage nu? Har vi stadig 5 tilbage, der røg? Nej, 6 der, tror jeg. Hold da op. Lad os se, om vi kan finde nogen. Der var en der. Fedt, mand. Blue! Ja. Hold da om nu til. Bum, bum, bum. Det er så voldsomt. Nå. Skal vi prøve at se her, om vi kan finde nogen. Det kan jo godt være, der ligger nogen. Der kommer der en nu. Nå, ikke tør mig. Der er nok ikke nogen, der er nok været nogen. Jeg ved ikke, hvem jeg er efter nu. Den gule. Okay, hvor mange mangler vi så? Mangler kun 2 nu. Lyder som grøn. Han er der. Han lægger lidt, kan jeg se. Jeg er blå. Gul, tror jeg faktisk. Nå, prøv at løbe den anden vej, så ser vi, om vi kan finde de sidste 2. Kom så, gør så, gør så. Han har ikke nogen. Det kan være, at vi kan se dem op på broen, der er gul. Og der er grøn. Er blå også noget? Nej. Der var ikke nogen der.
Se om vi kan finde en her et eller andet sted. Jeg synes, jeg så noget før. Ja. Blå igen. Der er heller ikke nogen her. Nå, jeg har fået noget fedt, mand. Kan han kravle ned? Det var godt. Nå, han kommer der. Nu er vi tilbage ved 4. Nå, det var godt. Okay, så tror jeg kun, vi skal finde én ting mere, inden vi kommer lidt videre. Skal vi have den der væk eller noget? Ja. Skal vi finde noget kage eller noget? Nå, vi skal have sukker. Hvem er nu det? Så er det mere værd. Vi var 4 tilbage. Nå, lad os se om vi kan finde noget sukker. Sugar packs. Der er en der. Og der kommer grøn. Og 2. Kommer der en eller anden? Nej. Der er en der, kan jeg se. 2, 3, 3. Lad os prøve at løbe op og se. Der. 3. Synes jeg kan høre eller noget. Eller hvad? Hvor cool det er. Har vi været 4? Sådan. Nej. Okay, så har vi i hvert fald 4. Det er der nogen, der har taget en herinde. Det er der. Mangler vi 5. Der må der være nogle af de andre, der også har nogen. Nu må vi se. Der er kun én. Hvad er det dem der væk? Man er kun én nu. Der er grønt derovre. Hvor kan den være? Hvor kan den være? Kan den være dernede måske? Ikke der. Hvor er du henne? Det var cool, det her. Jeg tror, at hvis vi ikke finder den snart, så kommer den snart frem på kortet. Så vi kan se, den er helt derovre et eller andet sted. Kan det være helt over i Bluetooth for noget? Er der allerede en, der har fundet den? Det kan være, at den allerede er på vej, så. Jeg kan ikke se den mere. Nu må vi se. Bup, bup, bup. Så bare vente på, at den kommer, eller hvad? Jo, der kom den. Fedt. Så lad os få den væk. Ui. Bup, bup. Der er der kage, siger den. Der er der kage. Nom, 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 nom. Nom, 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 nom. Så skal vi der. Var der nogen, der røg? Nej, det var der ikke. Fedt.
Okay, let's go. Oh. Wow. Nu må vi se. Jeg tror, jeg tager den bagerste vogn. Hvis ikke den tog hun. Ja, så tager vi bare en af de andre. Ja, hun kommer med. Put, put. Er vi klar? Er vi klar alle sammen? Det tror jeg nok. Der er stadig 15 sekunder. Er vi klar? Er vi klar? Er vi klar? Er vi klar? 3, 2, 1, go! Okay. Vi er klar. Skal vi køre gennem vandfaldet? Nej. Vi kører udenom. Bare diamanter og krystaller. Ser fint ud. Det er meget spændende, hvor vi ender. Jeg håber, vi alle sammen overlever. Nu må vi se. Hvad er Lucas? Lucas! Okay. Hvor skal vi hen? Okay. Kunne da godt lige spise lidt kage. Nom, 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 nom. Okay. Oh no. Go, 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 go. Follow this. Go, go, go. Lad os komme væk. Lad os komme væk. Følg Lucas'ne. Loop. Go, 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 go. Lava. No. Lava. Oh no, oh no. Danger ahead. Hvad skal vi op af? Er du klar? Klar! Der er fire. Så. Der går blue. Skal vi dreje? Kør for Sørensen her. Go, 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 go. Guld. Kommer yellow. No, wow. Så kører vi, kører. Go, go, go. Så er vi forhåbentlig snart ude. Yes, så. Må jeg gøre ondt. Lad os løbe op til døren. Exit. Det er nok den rigtige vej, hva'? Så. Skal der løbes. Go, go, go. Løb alle sammen. Ej, der er lag på drengen. Den følger de andre. Der ligger green og blue eller noget. Go, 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 go. Yeah. Jeg tror, vi er klar. Hvor er jeg henne? Klar.
klarede den. Vi klarede den! Yes, mand, hvor godt. Fedt. Jamen, tak fordi I kiggede med. Og jeg håber, I kunne lide videoen. Og jeg håber, I vil give et like og et subscribe.